Jamen, så vil jeg på Celsius-gruppens vegne gerne have lov at byde alle sammen hjertelig velkommen til den her grundstenslæggelse på stævnen. Vi har en tradition i Celsius-gruppen for at markere højtiderne i projektet, og det her er så en af dem. Efter en lang forberedelsestid med masser af papir, frem og tilbage, tegninger og forberedelser, så er vi nu klar til at skyde den fysiske proces i gang. Denne her symbolske grundstenslæggelse markerer jo starten på projektet, og selve det symbolske sker ved, at vi indmurer en boks derovre med lidt data fra i dag, aviser, tegninger og mønter, således at eftertiden kan se, hvad det egentlig var, der var grundlaget for det her. Byggeriet længe leve. Hurra! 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 Det, som vi er samlet til i dag, ja, det er faktisk intet mindre end den første grundstensnedlæggelse i Ørestad Syd. Boligbebyggelsen Stævnen vil som det første store nybyggeri i Ørestad Syd skyde op herude på den yderste kant af vores hovedstad. Med Stævnens opførelse, ja, så markerer vi også starten på den næste store udviklingsfase af Københavns nye bydel her i hjertet af Øresundsregionen. Og samtidig, ja, så kan opfattelsen af udbygningen af specielt den sydlige Ørestad med et stagneret boligmarked vil trække i langdrag, ja, den opfattelse kan vi give et ordentligt los i, eller et skud for bogen. Her der varsler Stævnen nemlig en ny periode med høj byggeaktivitet, for der bliver igen solgt boliger, og der vil i den kommende tid blive sat flere markante byggeprojekter i gang. Det kan I, der har været en del af det her projekt, være stolte af, at I har medvirket til. Held og lykke til alle jer, som er involveret i byggeriet. Jeg vil ønske jer en god og sikker arbejdsplads i de kommende år, mens I skal bygge. Og også held og lykke til alle jer, der skal flytte ind. Jeg glæder mig til, sammen med alle de andre københavnere, at byde jer velkommen til vores by. Så tillykke og tak. Ørestad-selskabet igennem nogen tid været i gang med at anlægge veje, derfor de mange maskiner, I kan se derude, derfor de mange kanalrum, der er gravet, veje, der bliver anlagt, osv. osv. Det er været i gang med i 1,5 års tid, men det er først nu for alvor, at det nye bykvarter kommer til at træde i karakter og bliver mere synligt. Jeg er helt overbevist om, at de kommende beboere her, ja, de får en af byens allerbedste udsigter. Stort tillykke til Celsius-gruppen, som med vanlig professionalisme har grebet arbejdet an og samarbejdet an med Ørestad-selskabet. Og som sagt, allermest tillykke til alle jer, der kommer til at få udsigten til gnuerne. Tillykke. Så er der